I anledning af jeres guldbryllup, der har vi fået fat i nogle statister, som vi gerne vil have skal fortælle historien om jeres liv. Og den historie, den starter nu. Og her har vi statist nummer 1. Det er Kalven fra Forsinge. Goddag, jeg hedder Kalv, og jeg var det første dyr i jeres liv. Og det var jeg jo faktisk ikke, fordi der var jo faktisk lige en inden. Den der er jo faktisk nummer 2. Ja. Men du tager den nu. Så kommer jeg. Jeg hedder Dina eller Tut. Det er jeg ikke helt klar over, for jeg er lidt gammel. Jeg kan ikke lige huske, hvad jeg hedder. Men jeg boede på Parcelvej, og jeg har set nogle ting, som måske ikke helt tåler dagens lys. Men jeg var der. Jeg hedder Narnemus. Jeg er uterrenlig. Jeg kan godt lide at bide i fødder, fordi jeg blev lidt skadet hen ad årene, fordi der er nogle børn, der senere kom til, som der har drillet mig lidt rigeligt. Og jeg boede på Kaldervej nummer 8. Ja. Ja. Efter Narnemus kom Aki. Fantastisk lille hund. Mere stabil. Mere stabil? Mere stabil. Ja, så. Ja, der var børnene flyttet hjemmefra. Ja. Så jeg har også set nogle ting. Jeg hopper herop. Og som pølsen i rosinen har vi den fantastiske hund. Velafbalanceret. Meget, meget velafbalanceret. Rolig. Ja, rolig, rolig, rolig hund. Rolig hund. Det er godt, naboen ikke er med i aften. Jo. Anton. Og jeg kan også fortælle en historie. Ja. Og nu går historien i gang, men nu har vi lige, det var scene nummer 1. Farvel. Så er vi i gang igen. Nu vil jeg fortælle historien om, hvordan Bøje og Maggi, de mødte hinanden på gaden ved på Parcelvej. Der var en. Ding. Ding, ding, ding. Goddag. Hej med dig. Hej. Er du også ude at fange pokémoner? Ja. Jeg har 4. Du har 4? Og jeg ved, der er et gym. Der er et gym lige her. Nej, undskyld. Jeg er i lære som mekaniker nede hos JR. Du ved, lige herhen. Ja, vi kigger lige den rigtige vej. Ja, det er faktisk lige. Ja, det er lige derhen. Nå, ham der er Ewing Oil. Yes, JR Ewing. Lige præcis. Der er jeg lige, og jeg bor ved mine forældre nede i Brejninge. Jeg bor faktisk lige herinde. Lige nej, der. Bor du derinde? Ja. Ja, der bor jeg med min mor og far. Nå. Ja. Og vi har en hund. Er det jeres hund? Ja. Nej. Er det en rigtig jægerhund? Ja. Er du så en jægerdatter? Ja, min far han er jæger. Og jeg er faktisk barneplejerske. Nå, hvor er du barneplejerske henne? På Bakkehuset i Slagelse. Det er derfor, jeg har den der fede uniform. Nå, det ser ud som om, du er god til at vride karklude. Nej. Jeg står bare, det er fordi, jeg skal kaste den over hovedet på en Pokémon. Nå, alright. Altså, jeg er jo rigtig god til sådan noget med at skrue på biler, og jeg kunne lynhurtigt lige ramse 10 bilmærker op, hvis du ønskede det. Måske du kan, kender du den bil, der hedder en mosgris? En mosgris, det er en... Det er en Morris 1000. Ja, fordi min mor og far har en, der trænger til at få sparket på dækkene. Nå. Er det ikke noget med, at når man slukker den, så skal man lige køre speederen op med en gang? Er det ikke den type? Jo, og så slår den en skid. Men hvis nu du kunne sparke på mosgrisens dæk, så giver jeg en kop kaffe herinde i huset. Kunne du tænke dig det? Det var sgu i orden. Ja. Ja. Så gør perfekt. Vi det. Jamen, vi går ind og drikker kaffe så. Ja. Farvel. Jeg er konen fra Forsinge, og vi er formentlig i 67,
Fordi det kan vi jo sjusse os lidt frem. I har nok været gift i et år. Og nu er vi altså her i Forsinge, og jeg dækker lige for den lille trold, der sidder der. Ja. Og nu sker der nogle ting. Boje? Jo. Boje? Jeg er lige her. Har du tid til at spise frokost? Nej, fordi du ved ham, vi bor til leje hos, der hedder Harder. Han har spurgt, om ikke lige jeg kan lægge kloak ind i huset. Nu da jeg arbejder nede hos Johannes Rasmussen og har mulighed for at lege rendegraver og doser og alt sådan noget. Og det tænker jeg, det kunne jeg da lige gøre. Nå, inden du skal starte på gamle. Jamen, det ved jeg jo ikke endnu, om jeg vil, eller om det sker. Nej. Okay, men det er fordi, jeg har noget, vi lige skal snakke om. Ja, men nu når du... Jeg ved ikke lige, om jeg har tid helt alligevel, fordi der var også lige nogen, der kom forbi, der skulle have repareret bil. Der holder en 3-4 biler derude, jeg lige skal skrue på. Nå, men det skal helst være i dag, fordi det er lidt vigtigt. Nå. Og du har jo også... Du skal lige huske, du skal ned og aflevere Hjaltagen. Du skal have den der flaske snaps og grisen med hjem, du byttede den for. Nå, så tænkte du på, så kunne jeg have den om på bagsædet? Ja. Jamen var det ikke noget med, at... Jo, jamen ved du, det tror jeg, men så når jeg kommer kørende med den gris, så kan folk jo tro, at det er min mor. Ja. Var det ikke sådan, det kunne komme til at ske? Jo, men kan du så ikke... Så give den en hat på... En hat på. Jo, jamen altså, jo, det gør vi. Det gør vi. Men du vil lige, vil du snakke? Ja, kan vi ikke snakke først, jo. Og så kan du lige lægge vand ind hos Harder. Okay. Og så bytte Hjalta bagefter. Jo, vi snakker lige lidt. Ja. Vi snakker lige lidt, så sidder vi lige. Ja, men vi, eller måske. Vi skal i haven. Ja, vi skal i haven, fordi jeg har faktisk dækket op ude i haven. Sådan. Der. Sådan. Sådan. Jeps. No. Og jeg har faktisk noget, jeg vil fortælle dig. No. Der er, og du siger det ikke til nogen, men der er faktisk en kage i ovnen. Der er en kage i ovnen? Ja. Nå, så du er simpelthen blevet gravid? Jeg forstår det ikke, men no. Jomfru Maria, hun... Jamen altså, prøv lige at se. Forstår man det ikke lidt alligevel? Så du er simpelthen blevet gravid? Mor Margit. Ja. Ja, det er så nu, jeg kan kalde dig Mor Margit. Nå, jamen var det... Ja, jeg synes bare, du skulle vide det. Jamen, det har jeg det helt... Jeg har det helt fint med det. Inden du lægger kloak og... Ja. Men altså, nu ved du det, og så går jeg lige ind og laver mad, og så kan du lægge kloak og lave biler imens. Ja. Ikke? Okay, og det er en aftale. Og så er jeg gravid imens. Det er en aftale. Ja. Sådan kører vi den. Ja. Nu er jeg klar til at gå en helt ny vej. Mod solnedgang, min baby. Ja, vi er stadigvæk i Forsinge, og nu er der fuld sving med at få repareret biler. Så det er det, der foregår lige nu. Og, nej, hvad gemte der sig under mig? Det var barn nummer 1, der straks skulle i gang med at lære at reparere biler. Åh, oh, der kom lige et barn til. Der var et barn nummer... Nej. Det var lige barn nummer 2. Ja. Og er huset lige blevet lidt for småt nu? Vi tager lige en samtale. Hvad siger du til, vi snakkede om, vi gerne vil have vores eje? Hvad siger du til at overtage farmors hus, som vi snakker om med hende? Jo, jeg tror, det er en meget god idé, for jeg kan mærke ham, der. Han er godt nok en sød fyr. Men altså, det der med, at han hele tiden kommer forbi og ryger alle de der cigarer og... Spiser fedtmad med salt og drikker kaffe under kåben. Det er sgu lidt mærkeligt. Ja. Så, og han vil gerne have, at vi skal lægge... jeg så forleden... Her, kan du huske, at jeg var ude og så luge have sammen med ham, hvor vi havde de der heste med... altså senere hen, så vil man se en, der hedder Bunderøven, der sådan haver på samme måde. Det er jeg lidt træt af, så jeg er med på den der med at få vores eget hus. Kan du så ikke køre ned og snakke med farmor? Jo. Så passer jeg lige ungerne imens og laver mad og bader dem og skifter ble og gør rent og...
så det hele står. Og jeg skal nok stryge din underbukser. Men jeg brød mig ikke rigtig om den tone der, kan jeg mærke, fordi altså, jeg kan sgu sagtens smide de der unger der op på knalderen Puk 3-gear og sådan, og så kører jeg lige forbi Laredo Bar på vej ned i Svølle, og så kører jeg ned til min mor med begge unger på knalderen. Det er ikke noget problem. Ja, men så skal du bare lige huske, at Brian skal sidde bagpå, for han kan have armene rundt om dig. Den lille Anja, hun skal sidde på tanken. Okay. Så der kan du holde fast på hende. Det er en aftale. Ja. Det tager vel ikke mere end en times tid at køre til Brændinge. Nej. Nej. Men så når... Det lige ring hjem og sige, hvad det bliver til. Jamen, du ved godt... Du skal bare lige ringe til Harder. Ja, du skal ringe til Harder. Og så må han... Harder havde... Har Harder telefon? Hvad med Gerda? Har hun Gerda... telefon? Ej, Gerda og Jørgen Dan, ej, de har sgu heller ikke. Der er ikke nogen, der har telefon. Ved dig hvad, du må... Ja, jeg venter. Ja. Men det passer også nok, så er jeg færdig med at stryge viskestykker og underbukser, når du kommer tilbage. Det er perfekt. Jeg ja. Elsker, når du har... Ja, jeg elsker, når du gør det. Ja, det er så dejligt. Det er så lækkert. Farvel. Så er vi i Brændinge, cirka år 78-80. Jeg kommer ind i familien. Jeg er barn nummer 3, Narnemus. Og hvad har vi her? Der har vi lillesøster. Som godt kan blive lidt større. Ding. Oh. Og jeg starter i skole. 0. klasse. Og jeg anden klasse. Ja, det er omkring. Så, ding-a-ding, nu er ungerne simpelthen så store, så nu vil jeg gerne ud på arbejdsmarkedet. Så jeg finder mig lige et job. Det er nemt. Der er lige et rundt om hjørnet. Jeg hugger lige et job på Ellebo. Hvad var det lige, du sagde der? Jeg er nede på Gamle Rand, og jeg arbejder rimelig mange timer, og er nede og skruer med bil i weekenderen og sådan noget. Så du siger så, at du skal bare arbejde nu. Yes. Og nå, jeg har aftalt, at det er aftenvagter. Det giver bedre end dagvagterne. Så det tænker jeg, det kan du lige klare det der med aftensmaden til ungerne. Alright. Okay, men hvis det er sådan, det skal være, så skal den stå på grillkyllinger. Og det skal være sådan et med et roterende spyd, som sprøjter fedt ud i hele ovnen. Og så skal der lave, så skal være pomfritter også, som skal stå og stege i noget oliebad. Og M-hitten skal være tændt. Ja. Så er det med den på. Ja. Men skal du så ikke lige give mig et råd om noget? Det tror jeg lige, jeg gør her, fordi jeg vil godt lige... Når jeg kan se flammer i hoveddøren, så er det på tide at skrue ned for fortyrefedtet, fordi stikflammerne er ikke god kombination med en tændt M-hit. Bare lige inden vi går i gang. Ja. Om så har jeg lige et krav til... Jeg har ikke krav til, at vi skal lave hjemmelavet is, sådan cirka en gang om ugen. Den står jeg for. Det er jeg god til. Okay. Pistacheis med hakket nødder, hakket chokolade, hakket nougat og hakket marcipan. Så kører det. Okay. Og du har ikke fået konstateret for høj kolesterol endnu, far. Så kører det. Så kører det bare. Ja. Jeg er mere nede på Gamle Rand, og jeg knokler så meget, så der er ikke noget, der hedder kolesterol. Det var først, da jeg kom ud og slaggede ud på Novo, at det kom ind i billedet. Men ding, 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 nu ringer telefonen, fordi vi har telefon i dette hus, og vi har sort-hvid fjernsyn, farvefjernsyn er ikke kommet til endnu. Hvad? Det er mum. Ja, det er mum, og så har jeg lige taget min mand med, og det er morfar. Hvad siger I til, hvis jeg bærer en kringel, og vi kommer ned, og I giver kaffen? Jamen, det er da bare i orden. Det er da bare så hyggeligt. De kommer og rendende hele tiden alligevel, så det er bare helt perfekt. Ja, så kommer vi lige duttende i mosgrisen lige om lidt. Nej, det var så ikke mosgrisen. Har vi det fået var... lada? Ja. Vi har sørget med fået lada. En rød lada? En rød lada, yes. Det er eddermame fede tider. Det er fede tider. Ja.
Ja, men så sidder vi så her. Ja, og vi ses bare om lidt. Vi ses bare om lidt. Taler jeg med min datter om en time inden, hvor vi lige talte i telefonen. Vi talte lige i telefonen en times tid inden, at vi lige kom forbi. Ja, ja, men det gør vi hver dag. Nå ja, det er rigtigt, det gør vi hver dag. Det gør vi da hver dag, fordi at der er, det er jo helt sygt så meget, der sker. Fanget af mørket på vejen hjem, så tager vi lygterne frem. Den lille bank, jeg tager mig op, men siden af han stille varme krop. Vi kommer hjem, går i seng. Nu er vi i Bregninge, og her har vi Argi, som faktisk slet ikke hører til i den periode, fordi Argi, han kom ind i familien, da Narnemus døde, og det gjorde han i midten af 90'erne, formentlig 94. Så Argi hører slet ikke til her, men nu er han her nu alligevel. Miau, miau, miau. Så, hold så op med det der, hold så op med det der køring. For helvede hund. Hvor blev du af? Ja, var du. Ja. Vi har lige... Ding. Vi er i første halvdel af 80'erne. Det kører for familien Jacobsen. Du ser da meget ung ud af en i midten af... Du har jeg holder mig godt. Du holder dig godt. Ja, det gør du også. Ja. Ja. Faren. Vi var det. I familien her, Borg Væk Jacobsen fra Bregninge. Han er simpelthen så heldig, at han får job på Novo. Det kører. Videoen var lige kommet frem et par år inden, og ungerne ville jo rigtig gerne have video. Det kunne simpelthen ikke høre tale om. Borg Jacobsen blev ansat på Novo, og hvad sker der så? Vi skal have video. Vi skal kan se nyhederne, når vi kommer for arbejde kl. 11 om aftenen, så selvfølgelig skal vi have en video. Det er mig, der hedder Bøje. Ja. Quang, quang, quang. Og her er jeg. Jeg er lækker. Jeg arbejder på Ellebo. Rut. Og hvad sker der mere? Jeg kan huske, far var startet på Novo. Jeg kommer gående over i krydset. Og så kommer der simpelthen den fedeste slæde rundt i svinge. En grøn Skoda 105. Den var fed. Og det blev faktisk min første bil, for jeg fik jo kørekort snart, og den lå jeg kørte i hele tiden. Og jeg kan huske, far og mor fik simpelthen deres første nye bil, en blå Ford Sierra 1,6. Yes. Den sparkede røv. Den sparkede røv. Ja. Så det hele kørte? Det kørte for familien. Det kørte fuldstændigt ud af. Ja. Ja. Det var det, der skete. Det var det. Agri, tig så stille! Tig så, jeg sagde, tig så stille, Agri. Anton, jeg hedder Anton. Nej, Anton, ja. Du får med vandslangen, det var dog sikkert. Kom her og lad mig ruste dig. Satans hund, jeg er mester i hundeopdragelse. Jeg skal kraftede, men nu bliver du så lille. Kan du så? Så, kom her, din hund. Det var dog satans. Ja. Men normalt, så gør du ikke så meget jo. Åh, jeg er for satan hund. Kom her. Hvis du går ud på vejen, hvis du går ud igennem porten, så er det værst. Bare stik mig en gulod. Nå, Margit, jeg skal lige ned og tænde op i grillen. Jeg... Det var dog satans, de unge, de vil have, at jeg skal grille altid, og jeg har ikke så frygtelig meget styr på den grill der. Nå, der kom Jesse ind. Nå, hvad så, Svier? Har du styr på det?
Jo, jeg har styr på det, men kan du ikke lige for fanden hjælpe mig med de grillkål og sådan noget? Ja. Hvad fanden, du skal sgu da huske at åbne spjældet nede i bunden, den skal jo have noget luft. Det er Margit! For satan. Jeg snitter lige grøntsagerne over ind i køkkenet, så kan I mænd, og I kan lige stå for maden herude. Nå. Nå. Der er lige en svier. Der er lige en svier til. Der er svier. Kom så her, unger. Hvor er I henne, unger? Her. Hvor er Olle henne? Hun var også inviteret. Hvornår kommer Olle? Jeg er her. Ja, og Olle skal lige, fordi hun får træk i nakken, så kan hun lige stå der med sin rødvin. Så vi skal ned og lege nede ved bassinet. Aki, kom her. Er der nogen, der giver Aki en Anton. Nå, Anton. Margit, det er ondt. For helvede, hvornår lærer vi to at få styr på hundeopdragelse? Eller gik vi ikke engang på et hundekursus inde på Holbæk stationen og skulle lære? Han plejer ikke at skæve sig. Det gør han ikke, det er kun fordi ungerne. Normalt, når de ikke er, så går den fuldstændig snorlige. Så går den snorlige, og den træer slet ikke eller noget. Det er kun, når de er der. Men han gør heller ikke. Det er kun fordi ungerne er, at den skal vise sig. Ja. Kun derfor. Okay. Nå. Yes, er den ved at så være der, den der steg der? Er den ved at være der? Jeg tror, den er ved at være der. Skål! Det er så hyggeligt. Er nogen, der har tæt og en pøl og en pude? Ja. Fordi det er lidt og et tørklæde. Herude og et tørklæde. Ja. Luk udestuen. Ja. Ja. Det trækker. Ja. Nej, ikke tag grillen med. Nej, ikke tag grillen. Så. Nu tror jeg er ved at være med herinde i køkkenet. Jeg skal bare lige støvsuge. Så hvis I andre sætter jer til bords, så skal jeg lige ordne lidt imens, så kan I bare gå i gang med at spise, så kommer jeg lige... Kom nu ud for pokker her. Jeg skal bare lige... Kom nu ud og spis med os. Kom nu ud her og spis noget mad og drik noget rødvin med mig. Jamen, jeg kan ikke samle mig om det. Jeg skal lige ind og støvsuge og støve af og... Vi skal råbe hurra for guldbrudeparret i dag. Ja. Olle siger tillykke for skyen. Kæmpe tillykke med de 50 år. Kæmpe tillykke for alle ungerne og svigerungerne. Ja. Kære mor og far, sviger. Svigermekanikker. Farmor og farfar. Ja. Kæmpe tillykke. Ja. I må have den bedste dag. Vi elsker jer. Overalt på jorden. Knus herfra. Mange knus. Hej hej.